hvad så bog om? Jeg har hørt, at du læser mange selvbiografier. Ja, det gør jeg. Ja. Hvad med dig, Bobæk Monika? Ej, men jeg er jo lidt mere til det der noget med spændingskurver og sådan spændingsklima. Det kender jeg godt. Det er ikke dårligt. Ja, det er ikke dårligt. Men må jeg høre, hvad har du læst? Jeg har jo læst Den Grænseløse. Det er Grænseløse. I bestseller. I bestseller. Ja, hvad var det? Zlatan Ibrahimović. Jeg er Zlatan. Ham der, det er ham der spiller fodbold. Ja, lige præcis ham der, som er pivfræk. Jeg får lige sådan en idé. Nej, gør det. Skal vi ikke lave et program? Et bogprogram? Ja. Hele tirsdag! Okay! Ja, her i studiet har vi så vores tema tirsdag, og vi skal præsentere nogle læsere om deres bøger, så glæder til det. Chill out. Ja. Morten! Ja. Jeg kan også bare lade være med at sige noget. Mia! Bo babe. Victor. Nå, Morten, jeg hører du lidt til Helle. Ja, den her bog den handler om, at to mennesker farer vildt ude i en skov. Og det er en rammefortælling, hvor man hører om kvinden, som i sine yngre dage havde problemer med sin personlige jeg. Altså, ja. Meget smukt, meget smukt. Det lyder interessant. Daniel, kan du fortælle noget om Jan Sonnergaard? Hvad er der, han har skrevet her den nye tid? Jamen, han har skrevet en fantastisk bog, der hedder 8 opbyggelige fortællinger om kærlighed og mad og fremmede byer. Kærlighed? Ja, lige præcis. En masse kærlighed. Det minder jo lidt om Jesbo. Ja, jeg har den her 50 Shades of Grey, og den handler om den her ubetingede kærlighed, der er mellem de her to personer. Ja, præcis. Og de slår godt nok op i slutningen af bogen, men de finder sammen i enden af den her trilogi, og hun får ændret ham her, Christian Grey her, i Anna her. Ja. Men Daniel, kan vi høre noget mere om det her kærlighed? Hvad er det, de her fortæller os? Ideen med det her, det er, at man skal se på 8 forskellige former for kærlighed, som man ikke normalt møder i sin hverdag. Altså, og det kan være alt muligt. For eksempel har jeg specialiseret mig i romanen, eller novellen er det, Prag, som handler om en mand, som opbygger et kærlighedsforhold til en luder. Ja, lige præcis, en luder. Og det kuriøse er, at hele deres forhold er baseret på, at han betaler hende penge for at være sammen med ham, men alligevel viser den, hvordan kærligheden godt kan blomstre, selvom den er betalt. Meget, meget spændende. Meget spændende. Meget, meget spændende. Ja. Ja. Den der ulykkelige kærlighed, lidt freaky kærlighed, som man siger. Kan du lægge genkende Ja, det? jamen altså, den her kærlighed, den er simpelthen så ulykkelig, og det er fordi, vi arbejder på det her psykologiske niveau, hvor vi kan tage fra den, og der er ham Christian her, han er bare så påvirket fra sit gamle liv, at han er simpelthen bare, og han mishandler hende Anna her, som er hans kæreste. Han mishandler hende og udsætter hende for sex, hun ikke har lyst til, og slår hende, og han er simpelthen så ond med hende. Nu snakker du noget med Freud og sådan noget, så tænker jeg bare, boom, litterære perioder. Og Morten, hvad siger du til litterære perioder? Jamen, Helle, hun er minimalrealistisk. Men minimalisme, er det ikke bare sådan noget, man glemmer detaljerne? Jo, det er det. Og man bliver nødt til at læse mellem linjerne for at kunne forstå det hele. Det er sjovt, du siger det. Ja. Det minder mig lidt om en historie, jeg hører herovre fra. Ja, det gør det. Kan du fortælle lidt om Ja, det? altså sproget herover, hvis du tænker sproget, altså det er meget sådan simpelt, og sådan faktisk næsten banalt, men altså, det får virkelig fanget godt alle de her stemninger, og den her intensitet, og den her kærlighedshistorie, der er mellem de her to personer. Så der er mange detaljer og så Jo, meget det beskrives meget, Ja. det hele. Hvad siger du til det, Daniel, herovre? Jo, lige præcis. Nå, men jo, men faktisk apropos intensitet og sådan for at beskrevet miljøerne godt. Det er det samme i den med Jan Sonnergaard, fordi han er har et utroligt råt sprog, hvor han er i stand til ligesom at gøre det hele autentisk. Det virker ikke så eventyragtigt, som det kan blive gjort nogle gange, fordi at man ikke tager detaljerne med, men her er han bare lige på, og så han sparer ikke på detaljerne. Der springer du vist lige om, hva'? Og hvad? Litterær periode. Nå ja, men selvfølgelig. Jamen, Jan Sonnergaard er jo typisk kendt for at være en del af den samfundskritiske realisme. Ja. Men dette værk tenderer ikke i den retning. Har du set på det? Ja, 100%. Ja, altså, jeg ved, hvad jeg snakker om. Altså, man kan sige,
som hovedgren er han inde under det, der man kalder eksperimenterende realisme, hvor man blander realismen og modernisme, men en subgren inden for det er lidt svært at kategorisere ham indenfor. Så. Nå, men Freud, han er en af mine gode venner, han er i efterskole, så hvad kan du fortælle? Ja, men altså den her bog, den handler jo om den her seksualitet og udforske sin egen seksualitet, hvor hovedpersonen, hun bliver godt nok mishandlet meget. Men det handler jo også om, at forfatteren, hun skal vise sine egne drømme og opnå den her friere seksualitet. Ja. Og det er jo bare mega spændende, at hun gør det. Og det ser vi faktisk også i Karen Blixen Ringen, hvor den her pige, hun også bliver meget mere bevidst om sit eget id, og derfor ændrer sin seksualitet til en tyv. Ja, så vil vi jo gerne lige have... vi har lidt tekniske problemer her. Vi vil jo gerne lige have en kort afslutning. Skal vi lige have nogle stjerner herovre fra? Sarkendalen. Jamen, hvad er skalaen? Hvor mange stjerner kan man lige? Skal vi sige 100? Kan man sige 100 Så stjerner? er man lidt mere præcis. Okay, 100 stjerner. 100 stjerner. Det er mange stjerner. Det er en god bog. Lige sådan taget, uden lige overvejet det, så vil jeg da sige 98 stjerner. 98? Det er jo ikke så ringe endda. Jamen, det er ikke så ringe endda, nej. Morten, kan du slå det? Helle, hun sparer på navnet, sparer du på stjernerne? Ej, det ved jeg nok ikke. Jeg synes godt, at den er lidt kedelig, synes jeg. Jeg giver den 50 stjerner. 52? Skal vi sige 52? 52 stjerner. Du presser ham. Og så ser vi lige til sidst. Ja, altså, jeg har tænkt meget over det. Vi har vi er blevet enige om 200 stjerner. Det er simpelthen det. Hvor er detaljerne? Ja, alle detaljer og al den kærlighed og sådan noget. Ja. Virkelig mange detaljer. Og kærlighed, det kan man som sagt ikke få nok af. Tak for denne gang. Ja, og vi ses næste tirsdag, hvor vi skal kigge på bier og deres bikuber. Lige præcis. Det bliver godt, det bliver spændende og interessant. Vi ses næste gang. Det var